Jeg ved ikke, om det er en lidt tilfældig timing, men jeg vil i hvert fald nu give ordet til Edith Jacobsen fra Aktionærforeningen Best Women. Tak. Goddag, mit navn er Edith Jacobsen. Jeg taler i dag på vegne af Aktionærforeningen Best Women. Foreningen blev dannet for et par år siden med det formål at arbejde for at få flere kvinder ind i danske virksomheders bestyrelser. Vi har købt aktier i en række C20-virksomheder, hvilket giver os adgang til at tale på disse virksomheders generalforsamlinger. Og vi har også købt aktier i Christian Hansen, og derfor står vi her også i dag her. Først vil jeg ønske medarbejdere, ledelse og bestyrelse tillykke med det fine økonomiske resultat. Det glæder os selvfølgelig som aktionærer. Som sagt er formålet her med vores tilstedeværelse her i dag at gøre opmærksom på, at der er for få kvinder i danske virksomheders bestyrelser. Og det er også tilfældet i Christian Hansen. Og men vi selvfølgelig glæder os rigtig meget over, at der på denne generalforsamling er opstillet en kvalificeret kvinde til bestyrelsen med Dominique Rinnicke. Det er langt fra et særsyn i dansk erhvervsliv med en enkelt eller ingen kvinder i virksomhedens bestyrelse. Kvinder udgør kun 7% af medlemmerne i danske børsnoterede selskaber, når vi altså ser bort fra de medarbejdervalgte bestyrelsesmedlemmer, og 6% af topledelsen. Det giver Danmark en bundplacering i Europa, når det kommer til at øge kvinders repræsentation i toppen af dansk erhvervsliv. For os i Best Women er der tale om et kæmpe ressourcetab. Det er en hæmsko for konkurrencen og udviklingen i det danske samfund, når dansk erhvervsliv ikke vælger at udnytte kvinders viden, erfaringer og talenter i tilstrækkelig omfang. Både danske og internationale undersøgelser viser, at det er en klar fordel for en virksomhed, også på bundlinjen, at have en bred sammensætning af bestyrelsen. Senest har Credit Suisse i august 2012 offentliggjort en rapport, som viser, at virksomheder med flere kvinder i bestyrelserne skaber bedre resultater målt på udviklingen i de gennemsnitlige aktiekurser for 2.000 virksomheder over en 6-årig periode. I marts 2013 udgav det internationale revisions- og rådgivningsfirma Grant Thornton en rapport, som stærkt opfordrer store internationale virksomheder i Europa og USA til at arbejde målrettet på at få flere kvinder i topledelse og bestyrelser i samme hastighed som vækstøkonomierne i Asien, som for eksempel i Kina, hvor andelen af kvinder i ledende stillinger udgør hele 51%. I Best Women er vi ikke i tvivl om, at diversitet skaber bedre virksomheder, der er bedre rustet til at klare konkurrencen på det internationale marked. Heldigvis er vi ikke enige om det synspunkt. Bare i det seneste år er der sket store fremskridt. Flere af de største europæiske virksomheder satser i dag på mangfoldig ledelse, og i Danmark besluttede Carlsberg i 2012 at sætte sig et måltal på 40% kvinder i bestyrelsen inden 2015. Også fra politisk side er der ønsker om flere kvinder i bestyrelsen og det øverste ledelseslag. I december 2012 vedtog Folketinget lov om flere kvinder i bestyrelser, som forpligter de 1100 største virksomheder i Danmark med virkning fra 1. april 2013 at fremsætte måltal på antallet af kvinder i bestyrelser og ledelse og rapportere på udviklingen i måltallene. Europaparlamentet har ganske nylig vedtaget et direktivforslag, som vil forpligte nogle af de største virksomheder i EU til at arbejde for, at kvindeandelen inden 2020 udgør mindst 40% i bestyrelserne. På den baggrund vil vi også gerne opfordre bestyrelsen i Christian Hansen til at arbejde målrettet og ambitiøst med at sikre flere kvinder i bestyrelsen, som man nu også er forpligtet til i medfør af lovgivningen på området. Og så vil vi også gerne stille et spørgsmål om, hvilket måltal for flere kvinder i bestyrelsen og topledelsen af Christian Hansen har planer om at sætte for 2013. Mange tak for ordet. Ja, jeg vil med det samme give ordet til bestyrelsesformand Ole Andersen for en besvarelse, og derefter vil det være Claus Silberberg. Tak for indlægget til Edith Jacobsen. Lad mig starte med at sige, at vi er nok grundlæggende enige med dig i det meste af det, du fremførte. Og jeg har faktisk også snedet mig til at kigge lidt på jeres hjemmeside, for jeg kendte ikke jeres forening. Og vi er, som jeg sagde, faktisk enige med jer i det meste af det, der fremgår af jeres hjemmeside. Vores overordnede ambition, det er at fremme mangfoldighed og inklusion for at styrke vores forretning. Det skal sikre, at vi kan tiltrække og fastholde talenter og de dygtigste medarbejdere herunder bestyrelsesmedlemmer.
Vores mål for bestyrelsen, det er, at vi stræber imod at have mindst én kvinde og mindst én udlænding. Diversitet, det er jo andet end kvinder. Men vi tilstræber at have mindst én kvinde og mindst én udlænding i bestyrelsen med udgangen af 2016. Det betyder, at vi med sammensætningen i 2012-13 ikke levede op til vores egen målsætning. Vi talte om det på sidste års generalforsamling, og jeg tror også, at jeg på det tidspunkt gav udtryk for, at vi havde faktisk forsøgt at rekruttere en kvinde med de kompetencer, som vi kiggede efter. Den anden målsætning omkring det internationale islæt i bestyrelsen, der levede vi op til kriteriet i og med, at halvdelen af bestyrelsesmedlemmerne havde en anden nationalitet end dansk. Med dagens nye bestyrelsesmedlem, Dominique Reinicke, forudsat at hun bliver valgt, så lever vi således op til vores målsætning. Vi vil hele tiden bestræbe os på at have de optimale kompetencer og personlige profiler repræsenteret i bestyrelsen. Og vi tror som udgangspunkt på diversitet, herunder også en mere ligelig fordeling af kønnene i bestyrelsen. Som generalforsamlingen har bemærket, så skal vi under agendapunktet 5a faktisk stemme om en ændring af vedtægterne. Vi foreslår nemlig, at vi ændrer vedtægterne således, at vi fremover har mulighed for at øge antallet af generalforsamlingsvalgte bestyrelsesmedlemmer op til 8, fra de nuværende 6 op til 8. Og jeg kan måske allerede nu, det går en lille smule uden for spørgsmålet, men så kan jeg måske argumentere for, hvorfor vi har stillet dette forslag. Grunden er, at det giver bestyrelsen muligheder for at udøve fleksibilitet. Det giver os mulighed for at rekruttere kompetente, relevante kandidater til bestyrelsen, når de er ledige. Og jeg kan også løfte sløret for, at vi faktisk havde påtænkt at nominere yderligere et bestyrelsesmedlem, en person til bestyrelsen i år. Af forskellige årsager, så var det ikke muligt. Det var en person, som vi synes havde nogle kompetencer, som virkelig kunne komplettere de kompetencer, vi i forvejen har i bestyrelsen. Og vi havde faktisk påtænkt at udvide antallet af generalforsamlingsvalgte bestyrelsesmedlemmer fra 6 til 7. Og jeg kan også afsløre, at denne 7. person, som desværre ikke var tilgængelig alligevel, faktisk var en kvinde. Det er ikke nogen garanti for, at det næste bestyrelsesmedlem, vi vil rekruttere til Christian Hansen, er en kvinde, men jeg kan garantere for, at vi vil forfølge diversitetsmålsætningen, og vi lægger vægt på at have både begge køn ligeligt repræsenteret i bestyrelsen, og herunder også at have forskellige nationalitet, alder osv., fordi vi tror på, at det giver en bedre bestyrelse. Tak.